Det er december 2007. Vi befinder os i Nordjylland, cirka 20 km syd for Aalborg. For 4 måneder siden, den 8. august 2007, blev det første spadestik taget til et bemærkelsesværdigt byggeri her i Støvring. Den jyske betonelementkoncern Ambercon A/S står bag byggeriet af sit nye firmadomicil, et imponerende arkitekttegnet bygningsværk på omkring 14.000 kvadratmeter med plads til både administration og avancerede moderne produktionsfaciliteter. Den gamle fabrik i Svenstrup var i mine øjne blevet for lille. Man kan sige, at der er jo sket meget siden 1965, og et af mine ordsprog er, at hver ting har sin tid, og den fabrik har gjort det utroligt godt igennem mange år. Men jeg vurderede ligesom, at tiden var enten til at lukke alting ned, eller også så var det til, at vi virkelig skulle i gang med at bygge noget nyt. Og det var en beslutning, som var relativt nem at tage, i og med, at vi havde jo kernekraften i vores hus i form af vores medarbejdere, og at vi havde haft nogle gode år, som vi ligesom kunne benytte til at tage springet til at etablere en ny fabrik. Og jeg vil sige, at den dag i dag har jeg ikke på et eneste tidspunkt fortrudt, at vi tog det her store spring. Ambercon A/S er stiftet tilbage i midten af 60'erne og er således en dansk ejet virksomhed, som har været familieledet gennem 3 generationer. Det hele det startede jo med, han har sagt, at min farfar tilbage i 1965 fik ideen og ønsket om at skabe et nyt led i det foretagende, som han nu før de 1965 havde startet, nemlig sin entreprenørvirksomhed. Og det var jo tilbage i midten af 60'erne, at præfabrikation inden for beton begyndte at springe ud i Danmark, og hvor han ligesom kunne se, at der var en idé i at kunne præfabrikere noget på en fabrik, som så senere kunne udmønte sig i et større byggeri. Det nye fabriksbyggeri blev påbegyndt på en stor grund i Støvrings sydlige industrikvarter, hvor der er tæt tilknytning til motorvej E45. Ambitionen var, at hele fabrikken skulle stå færdig præcis et år efter det første spadestik, nemlig den 8.8.2008. Men her i december 2007 er der stadig lang vej hjem. I starten af 2008 er man allerede nået langt med byggeriet i Støvring. Der er sket store forandringer på blot 1 måned, og det er specielt de store betonelementer, der et for et bliver hejset på plads, der gør forskellen. Fordelene ved at lave den nye fabrik er jo helt klart, at vi går hen imod at producere væsentligt større elementer, end det vi gjorde i gamle dage. På den gamle fabrik kunne vi godt producere store elementer, men vi kunne ikke gøre det i den målestok og i den takt, som der var hensigtsmæssigt for at kunne lave en ordentlig produktion. I dag kan man sige, at vores standardmål på den nye fabrik i breddemæssigt er udelukkende 3,60 meter, hvor vi på den gamle fabrik kørte i mål, der hed cirka 2,40 og 3 meter. Så det vil sige, at selve elementdimensionen er blevet væsentligt større end i gamle dage. Og det gør jo også, at han har sagt, at man får en fordel i og med, at montagemæssigt er det færre løft, at man skal have fat i. Og udnyttelsen af borene i dag kapacitetsmæssigt er væsentligt bedre end i gamle dage. Altså alle de elementer, som er leveret herude til Julstrupparken på den nye fabrik, dem er vi jo selv leverandør til. Det har hele tiden været min vision fra starten af, at fabrikken her skulle være et udstillingsvindue for vores kunder. Således at der ikke var nogen grund til, at de skulle køre land og rige rundt for at kunne se, hvad det er, at vi er garanter for, og hvad vi er leverandør til. Det vi sidder i her er jo faktisk lige nøjagtigt den form for byggeri og den type byggeri, som vi meget gerne i fremtiden vil være de førende på i Danmark. I slutningen af februar 2008 kan man tydeligt se konturerne af den nye fabrik. Vi producerer jo i dag rigtig mange forskellige former for elementer i forskellige farver, i forskellige overflader.
Og det vi sådan primært er koncentreret omkring, det er jo halbyggeri, det er domicilbyggeri, og det er kontorbyggeri, det er det krævende boligbyggeri, hvor der er komplicerede betonelementløsninger i. Vi laver ikke tæt lav byggeri. Vi kører udelukkende med densiteter på beton, som ligger omkring 2.400 kilo per kubikmeter. Så vi laver det tunge beton. Men altså vores referencer rundt omkring i landet er et vidnesbyrd på, at vi er totalleverandører inden for beton af en hvilken som helst art. Den moderne arkitektur stiller store krav til avancerede løsninger fra betonelementindustrien. Og et godt eksempel herpå er erhvervsbyggeriet Enkilde Park i Aalborg, hvor arkitekterne bagved ønskede bygningerne forsynet med buede former. Vi har set mange byggerier, der bliver lavet med stål, men jeg vil foretrække, at det her skulle være i betonelementer, og det bliver så hvide betonelementer, det bliver lavet i. Men ideen var, at man skulle prøve at lave nogle buede hvide betonelementer, glatte hvide betonelementer, hvor man kunne skjule al installationen indeni, og så lave højt til loftet, som ikke er normalt i erhvervsbyggeri i dag, men vi vælger altså at sætte 1 meter mere på de indvendige rum, så at akustikken og væremåden at være i rummene var unik. Og det har vi haft vældig succes med, også på det, vi har udlejet her på Enkilde Park i Aalborg. Dem, der går i dagligdagen, og jeg føler, at det er utroligt dejligt, fordi der er en dejlig højde i rummene, og klangen herinde er unik på grund af, at vi har brugt nogle materialer inde i vores rum, som tager akustikken. Altså det er store komponenter, der kommer på sædet og bliver samlet, sådan at den byggetid, der har været på sådan et byggeri, som vi har set her på Enkilde Park, det har i hvert fald taget et år mindre, end hvis det var et traditionelt murbyggeri. Det tager omkring 3 uger at montere et kontor på 1200 kvadratmeter, og det er det, som vi sidder i her i dag. Længere tid tager det ikke. Og for at få det helt gjort færdigt og lukket, så kan man lægge 2 måneder mere på, så er huset sådan set lukket. Så er det kun et spørgsmål om, at maleren og tømrer og snedker skal ind i det bagefter. Ambercon AS har sine rødder i Nordjylland, men med hele Danmark som sin arbejdsplads, og man leverer betonelementer til byggerier over hele landet. Det er nu blevet sommer i Danmark. Vi er i juni måned, og fabriksbyggeriet i Støvring er ikke til at kende igen. Den ydre ramme er stort set færdig, og mange af de nye avancerede maskiner og andre produktionshjælpemidler er ved at blive installeret og afprøvet. Der er jo ingen tvivl om, at vores produktionsmetoder